Hej med jer. Vi starter vloggen rigtig, rigtig sent i dag, og sent fordi klokken er faktisk ret mange, og jeg er lige kommet hjem fra arbejde. Og på min tur hjem, så får jeg faktisk en besked af min gode ven Lasse, og så siger han, eller skriver han til mig, hvad skal du i aften? Og så skriver jeg tilbage, at jamen, jeg havde egentlig ikke rigtig nogen planer. Nå, fordi at, han ville lige høre, om jeg ville med til premiere, biografpremiere. Jeg tænkte, det kunne sgu da være meget sjovt, det vil jeg da egentlig gerne. Så det sagde jeg ja til. Hvorefter han så skrev til mig, jamen det er jo så her i København. Og ja, jeg var så på vej hjem fra København. Og jeg bor jo cirka 110 km fra København eller noget i den stil. Så nu er jeg altså hjemme her og lige smidt tasken, og så skal jeg lige noget andet tøj på. Og jeg skal også noget spise, og så må vi se om jeg kan nå det til tiden, fordi så skal jeg altså retur til København. Men det skal nok blive sjovt. Jeg håber, jeg når det. Det er et rød løbearrangement, så jeg skal være forholdsvis pæn i tøjet, så nu har jeg travlt. Til at køre til København. Jeg tror, jeg når det. Vi må se. Jeg skal være der om en time cirka. Så det burde jeg kunne nå. Måske de skulle skrue ned for ham her Prince her, så I kan høre, hvad jeg siger. Ja. Men nu sætter jeg simpelthen kursen mod København. Jeg har taget den lille mini i dag. Det er bare fordi, jeg kører i den så sjældent. Så den er faktisk mega sjov at køre i. Så den får lige en køretur i dag. Det er normalt min kone, der faktisk kører i den. Og jeg købte den faktisk, eller vi anskaffede også den faktisk, til at det skulle være mig, der skulle have den. Hun synes også, at den var sjov at køre i, så det blev så til, at hun tog den. Så ja, man kan så sige, at jeg er jo ikke så dårligt stillet. Jeg har jo ligesom også Audi'en at køre i, så det er helt fint med mig. Men vi skal som sagt ind til premiere, eller jeg skal ind til premiere. Min gode ven Lasse har jo spurgt, om jeg vil med. Jeg har prøvet det en gang før, sådan noget rød løbearrangement til premiere på biograffilm. Og det er faktisk, jeg synes egentlig, det er meget sjovt. Og det er ikke så lang tid siden, jeg var til det sidst. Til så dog en film, der varede 3,5 timer eller sådan noget. Jeg var lige ved at omkomme. Den var kun sjov de første 5 minutter. Og så var resten meget, ja, ikke noget, jeg gad at tænde at se. Igen.
Men den her, vi skal ind og se nu, den hedder... hvad fanden er den hedder? Ustyrlighed. Og det er sådan en meget alvorlig film, som handler om, kvinder, som for mange år siden blev sendt på... på anstalt, fordi man mente, de simpelthen var sindssyge. Så sendte man dem ud på blandt andet Sprogø, som egentlig ligger tæt på her, hvor jeg bor. En ø, som ligger ud i Storebælt. Og så sendte man dem derud. Og så kunne de så ellers være derude, indtil de lærte at opføre sig ordentligt. Og nogen blev også steriliseret på en meget, meget grim måde. Og sådan noget. Det er rigtig grimt. Så det er faktisk en meget alvorlig film. Men jeg glæder mig faktisk til at se den, fordi at jeg kender også til en del af historien ved, altså kvæg, hvor jeg bor. Så det er den ene del af det, der egentlig er sådan lidt sjovt. Og det andet sjove, synes jeg jo så også er, når vi skal ind til det her, jamen det er jo at se, hvem der så ellers er på den røde løber. Fordi det er altid spændende at se, hvem der er blevet inviteret til det her, hvem der har sagt ja, hvem der har sagt nej. Min gode ven Lasse, det er ham, der altid bliver inviteret til det her. Og det gør han, fordi han er designer, og har også optrådt en del i tv og så videre. Han syr tøj til en masse kendte mennesker, det er primært kjoler, han syr, men så derfor så bliver han inviteret til sådan nogle arrangementer her. Det er også må også være meget sjovt, tænker jeg, for ham. Og så er han så flink og inviterer mig med. Så det bliver sjovt at se, hvem der er derinde, og hvad det er for et arrangement, de ligesom har sat op, fordi det plejer at det er lidt forskelligt en gang imellem, tror jeg. Sidst vi var til det, der var der champagne og noget andet at drikke, gin og øl og hvad ved jeg. Men det fungerer jo ikke rigtigt, når jeg kører. Jeg bliver simpelthen nødt til at køre i bil derind, blandt andet fordi, at det er bare 10 gange nemmere, når jeg så skal hjem, men også fordi, jeg vil rimelig hurtigt hjem, fordi jeg skal op i morgen igen tidligt, fordi jeg skal til noget messe i morgen. Så det er ret vigtigt, at jeg også kommer afsted til det. Så, men nu vil jeg sætte kursen, jeg skal ind og hente Lasse, og så tænker jeg, at vi ses igen, når jeg er nået derind. Så er vi landet, og jeg har hentet Lasse. Ja, det er rigtigt. Ja. Vi skal til premiere. Det bliver godt. Det glæder vi os faktisk til. Det bliver godt. Jo. Ja, og vi skal ind og have taget billeder. Det er du lovet. Det er du lovet. Jeg må gøre noget. Så nu er det op at se, hvad de kan tilbyde. Tror du, der er mad, Lasse? Skal vi have mad? Tror du, der er noget drik? Der er så meget. Der er kolde sirup. Er det med ordentligt? Er det med ordene? Ja, ikke. Ja, altså er der overnatning med enkeltværelser med? det er en stor etape den her gang, så det er kun en by, og så er det hjem igen, ikke også? Kedeligt arrangement. Skide godt, Lasse. Jeg har ikke engang læst dig. Hvad siger du? Goddag. Hvor pressen på et billede? Ja, lige så. Herligt. Dejligt. Skal jeg have noget jakke eller hvad? Hvad med jakke? Nu skal vi så have taget billedet. Det bliver meget sjovt. Det bliver faktisk sjovt. Det kan jeg skrive nogle hænder.
bedste kur mod fedme. Lasse, han mener, at det er det helt perfekte måltid for... Man skal have 600 gram frugt og grønt om dagen. Majs, det indgår. Majs og grønt. Det er grøntsager. Ja. Det er de falske colaer. Har du taget en til hver, eller har du taget to? Så jeg skal tage nu, eller hvad? Nej, det er til lommen. Det er fordi, der er pant på. Der er popcorn. Er det her noget? Hvor skal jeg sidde? Ui. 30. Det kan man ikke sidde. Nej. Kæft, hvad det bliver smart. Jeg kan stille min. Nu må du godt sidde. Ja. Ved du egentlig, hvad den handler om, den film, vi skal se? Mhm. Ja, det har du styr på. Ja. Tak. Det er kun fordi, jeg havde fortalt dig det på vej imellem. Det handler om pigerne på Samsø. Sproget. Nej. Jo. Jeg ser Samsø til. Nå, pis. Nå. Ja, men det kan man jo heller ikke. Jeg er jo... Ja. Jeg er jo det, man kalder tyk og mæt. Det bliver en tynd og svinge. Men, nå, det handler om pigerne på øen. Ja. Som var utærlig. Ustyrlig. Ja. Ligesom hende, vi mødte død. Oh, well. Så nu skal... Måske har hun en del kommende rolle i filmen. I rolle. Nu skal vi tage billeder. Ja, nu skal vi, ja. Så vi begynder at tage billeder. Ja, så kan man da rigtig meget se. Og så vil jeg gerne takke jer, Nordiske Biograf, for at følge mor var her i aften. Og så skal vi også takke jer vores sponsorer, som måske er i vores idea over os. Ja, det er pæsigt, ja. Og så vil jeg bare sige tusind tak for, at I er her aften. Efter filmen må I gerne blive siddende, fordi så skal vi have nogle mennesker på scenen. Men nu giver jeg ordet til Malou. Nå, skal vi lige have... Følge ud af og betale her Danmarks dyreste parkering. 140 kroner. Ja, tak. Der var gratis sodavand. Der var gratis... ja, der var gratis sodavand, men der var også... man kunne også få alt muligt andet at drikke, jo. Og hvad skal man gøre nu? Ikke noget. Jo, tag kortet. Up. Og vent. Nå, Lasse, vi holder herovre. Hvad synes du om film? Okay. Du kunne bare købe den. Ja, vi kører det. Du kunne bare købe den. Er der larm fra? Kan jeg røre? Det er der, det er en lejebil. Det ved jeg, vil lege den. Jamen, det kan jeg da godt. Jeg har da ikke nogen kørekort. Nå, nu filmen er slut. Ja. Det, var den god? Det var den faktisk.
og det var enormt rørende, og jeg synes... Det var lige netop det, den var. Ja. Den var faktisk super rørende. Frygteligt, fordi den er autentisk, og jeg synes, det er frygteligt at se, at... Man kan jo se alt, hvad der er sket nu med World Trade Center, hvor folk sprang ud, og alt det, der sker med terror og med ting og sager, at allerede dengang, der ville folk hellere dø, end de ville være i tingene. Præcis, det var vildt. Hun tog simpelthen sit eget liv for det der. Ja, og det synes jeg er... Jeg synes faktisk, det er frygteligt at se, som verden er blevet, at det er den måde, som tingene kører på nu, og det er den måde, som folk gør. At det her fandtes helt dengang. Dengang, der blev de også tvunget til det af andre, fordi andre synes, og forestillede mig jo fuldstændig hjem til bøtten. Ja, jeg synes, det var vanvittig film. Super god, og kan klart anbefale den. 100%. Ja. Fordi den er autentisk. Fordi den er autentisk, og fordi den er, den er virkelig en del af historien. Og det er en vigtig del af historien. Ja. Specielt, som tingene er nu. Ja. Gør det. Nå. Vi skal hjem. Slut. Så, nu er jeg kommet hjem. Jeg er faktisk pænt træt nu. Så nu må det være på tide at komme i seng. Det var faktisk en rigtig god film. Jeg sidder og tænkte over det på turen hjem her. Den var faktisk super god. Jeg ved godt, lyset ikke er super godt her. Der er bælragende mørkt, så vi må lige leve med det her. Det er egentlig også bare en afslutning på det her, på den her blog i dag. Men bare lige sige, at den der film der, den var virkelig god. Den kan jeg rigtig, rigtig godt anbefale. Og så var det bare en super sjov oplevelse igen. Det synes jeg altid, det er det her. Så det håber jeg, der kommer meget mere af. Og I må da meget gerne skrive, om I synes, at om det var sjovt at se. Og det er noget, I vil se mere af. Så jeg håber da, jeg kan lave mere af det her. Men ellers, så er jeg hjemme. Jeg skal op om 5,5 time igen, og så afsted på job. Men sådan er det. Jeg kan sove senere. Ha' det godt. Godnat. Ciao.